oppe over hende svævede 100 gennemsigtige, dejlige skabninger. Hun kunne gennem dem se skibets hvide sejl og himlens røde skyer. Uden vinger svævede de ved deres egen lethed gennem luften. Til hvem kommer jeg? Og den lille havfru løftede sin klare arm op mod god sol. Og for første gang følte hun tårer.